Dags, Erik! Dag, Marie! Hav! Du må ikke gå ind under stigen, det betyder uheld. Gud, ja, det er da også sandt. Mm. Jeg er Lars derinde, jeg skal have nogle æg. Jeg går bare ind. Hav! Udenom. Det er da også sandt, Erik. Han er altid så ubehersket. Ja. Farvel, Lars. Farvel. Og på gensyn.